Vi skal op på skaterrampen, og når jeg knipser, så skal vi op på skaterrampen. Så er vi på skaterrampen, og nu vil vi lave nogle tricks. Ja, det får I så se. Hej, nu vil vi stå på at lave nogle tricks på rampen, som vi kommer til at se lige om lidt. Og der er rigtig glat på rampen, og der kommer sådan noget dug på. Så lad os se, hvordan det er klart. Nu er min storebror slået sig, så jeg tror bare, vi tager hjem, og han har fået et sår, og det sår det er blevet værre, fordi han har allerede fået et sår der. I kommer til at se billeder af det i næste klip. Nu kommer der en vlog, hvor vi skal til Randers og Aarhus, og der får vi besøg af Pelle og Aske, og vi skal nok give dem et shoutout, når vi laver vloggen. Undskyld, vi snakkede dårligt dansk. Vi var ret nervøse.